Fra gammel tid har universet været inddelt i 3 verdener. Midgård, menneskenes verden. Asgård, gudernes verden, hvor guderne regerer for borgen Valhall. Og Udgård, hvor de onde jætter holder til. Guderne har altid bevæget sig frit mellem Udgård, Asgård og Midgård. Menneskene har derimod aldrig kunnet forlade deres verden uden gudernes hjælp. Det var tidlig morgen i Valhall. Odin og Frigg sidder og spiser morgenmad sammen med Thor og Loke og de andre guder. Godmorgen, mine sønner og hustru. Godmorgen, Odin. Kan I høre det? Ja, hvad er det? Det er Heimdall, der blæser i gallerhornet. Jætterne kommer. Jeg smutter. Hvad skal vi gøre? Forhold jer helt roligt. Lad os smadre dem. Hvor mange er de? De er mindst 100 krigere. Guderne går klar til kamp. Vi kan godt tæve dem. Jeg tvivler. Tro på det. De stærkeste guder i verden. Find jeres våben. Vi går i kamp. Klar til kamp? Ja. Guderne er på vej mod jætterne i kamp. Loke og Thrym mødes hos jætterne. Hvorfor vandt I i dag? Hvad skete der? Guderne er for stærke, vi bliver nødt til at trække os. Så går i gang med at planlægge et nyt angreb. Ja, jeg skal nok. Og denne gang skal I tage Fenrisylven, okay? Den er linket fast til Jotunheim. Så slip den løs. Alle guderne sidder ved middagsbordet. Så I, hvordan jeg tævede Thrym med Mjølner? Nej, Thor, det så vi ikke. Det var bare ærgerligt. Se der, det er Loke. Hvor har du været? Jeg har... Så I, hvordan jeg tævede Thrym med Mjølner? Det er godt med dig, Thor. Nogen, der vil have mere mjød? Her, tak. Også mig. Loke og Thrym er taget til Jotunheim for at slippe Fenrisulven løs. Hvor var det, du sagde Fenrisylven var? Dernede ved den store høj. Lyden? Ja, det er på et tidspunkt hånden ad Tyr. Ja. Må det leve? Slip dem løs. Ja. Nu! Ja. Hvad spørger du forbi? Jeg går bare lige lidt væk. Pas på. Pas på. Den er godt nok tung. Hold så, Fenrisylven. Kom nu, mand. Kom med lige at gå. Kom nu! Dagligt dyr. Guderne er i gang med hver deres ting. Er der nogen, der har set Loke i dag? Han sagde, han skulle noget, men han sagde ikke helt noget. Det ligner ikke Loke bare forsvinde. Han var heller ikke med i krigen. Nej, det var besynderligt. Hvad hvis han er hos jætterne? Ja, det håber jeg ikke for at bestemme. Rolig nu, Thor. Her er så varmt, jeg går lige ud og får lidt luft. Så er det bare det. Nå, her er så varmt. Jeg må hellere få noget vand. Du skal bare se, hvordan Mjølner er. Altså, du kan bare slå alle ihjel. Luk nu, Thor. Ej, men det er så stinkt. Jætterne kommer! Nej, igen! Nej, hvad gør vi? Vi er jo ikke forberedt. Skynd jer, find jeres våben. Hvor er Loke? Guderne mødes med jætterne på marken.
Fenrisulven. Nej. Se Loke, den grimme jætte. Sagde jo, han var hos jætterne. På den! Og så Fenrisulven.